Fra Warszawa går turen nordpå til et område, der vel nærmest kan betegnes som Polens svar på Finlands tusind søer, nemlig Masurien, der er kendt for sine mange masuriske søer. Vi ankommer til den lille fiskerby Mikulajki, der især blandt de lokale er kendt som en herlig ferieby. Byen ligger smukt ud til kanalen, der forbinder Taltisøen med Snartvisøen, som med sine 113 kvadratkilometer er Polens største sø. På torvet i Mikulajki står et springvand med figuren af den berømte hvide fiskerkonge, der ifølge legenderne blev fanget med en kraftig stålkæde. For at redde livet lovede fiskerkongen rigdom og velstand til de fattige fiskere. Vores hotel ligger helt ned til bredden af Taltisøen, og fra hotellets landgangsbro går vi ombord på en hyggelig båd, der skal sejle os rundt på søen i løbet af eftermiddagen. En sejltur på Taltisøen er virkelig afslappende, og vi nyder det skønne vejr og udsigten over søen, mens vores guide fortæller om forskellige steder, vi kan se inde på bredden, og de mange historier, der er tilknyttet søen. Mere afslappet kan det vist ikke blive. De mange sejlbåde på søen vidner om, hvor populært et område de masuriske søer er som feriedestination.